Så er der spændende nyt. Homey har lige droppet self-hosted server, som er Homey Pro softwaren uden hardware. Det betyder samme flows, samme apps, samme lokal styring, men installeret på en Raspberry Pi, en NAS eller en Docker for eksempel. Men hvem er det her så for? Ja, først og fremmest så er det for powerbrugere, der gerne selv vil eje hardwaren og muligheden for at opgradere den, når det passer dem selv. Alt kører lokalt, der er ingen afhængighed til clouden, og så er det også sådan, at med den her release, så åbner Homey sig over mod power users, som normalt vil vælge noget som for eksempel Home Assistant. Ud af boksen så understøtter den LAN-enheder, cloud-tjenester og Matter, og selvfølgelig også Homey apps. Har du en Thread border router på dit netværk, så virker Thread også. Det betyder, at mange moderne enheder virker uden ekstra hardware. Vil du have Zigbee, Z-Wave, Bluetooth, 433 MHz radio eller infrarød, så kobler du en Homey Bridge på. Den koster lige omkring 500 kroner, og du kan endda have flere bridges ud over hele dit hjem, og på den måde så kan du få bedre rækkevidde. Homey Self-Hosted Server kan køre på Raspberry Pi, Windows, macOS, Docker, Synology, QNAP, Proxmox, TrueNAS og OnRaid. Kort sagt, alt hvad der kører Linux, det kan sikkert også godt køre Homey. Homey Pro Self-Hosted Server er ikke en light-udgave. Tværtimod, du får Homey Flow, Advanced Flow, enhedsunderstøttelse for over 50.000 enheder, Homey Energy og Homey Insights, du får dashboards, community apps. Det er en til en Homey Pro-oplevelse, men du skal være opmærksom på, at du skal også selv være brug for at bruge den. Og så til prisen. Første måned er gratis, men ellers så koster det leje 39 kroner om måneden, eller du kan vælge at købe en lifetime license for 1149 kroner, og den kan selvfølgelig flyttes, hvis du får ny hardware. Så det betyder altså ikke, hvis du flytter det fra en Raspberry Pi til en Docker, eller fra en Docker til en NAS, at du så skal betale 1149 igen. Licensen kan flyttes, men den kan kun være på én enhed ad gangen. Det her er et af Homeys mest nørdede produkter nogensinde. Hvis du vil have Homey simplicitet med en Home Assistant frihed, så er det her ekstremt interessant. Smid et like eller en kommentar, hvis du vil have en mere detaljeret video, hvor jeg går i gang med at installere den.